Danmark er et af verdens mest velstillede lande. Det giver en særlig forpligtelse til at være med til at skabe udvikling og bekæmpe den dybe fattigdom andre steder i verden. Udviklingsbistanden er en vigtig del af den danske udenrigspolitik. Og Danmark er blandt de lande i verden, der i forhold til bruttonationalprodukt giver mest i udviklingsbistand. Det er der bred opbakning til i den danske befolkning. Målet er at forbedre de økonomiske og sociale vilkår i verdens fattigste lande og i konfliktområder. Danmark har erfaring for, at det giver mere og bedre bistand for pengene, når man koncentrerer sin indsats og tilpasser sig udviklingslandenes egne fattigdomsstrategier. Det kan være ved at styrke den lokale kunde og viden. For eksempel til at bygge holdbare veje eller skabe flere og bedre jobs til Afrikas voksende antal unge. Udviklingsbistanden bruges også som udenrigspolitisk instrument i konfliktløsning, i kampen mod terrorisme og til at fremme menneskerettigheder og god regeringsførelse. Multilateralt samarbejde er vigtigt for Danmark. En tredjedel af den danske udviklingsbistand går gennem FN og andre internationale institutioner. Det er med til at styrke effektiviteten i deres arbejde. FN har valgt at lægge en del af UNDP's hovedkvarter og UNICEF's verdenslager i København. Og det gør den danske hovedstad til en af verdens største FN-byer. Danmark har deltaget i over halvdelen af alle FN's fredsbevarende operationer og er hurtigt til stede i verdens brandpunkter. Der er en lang tradition for engagement i det fredsbevarende område. Og danskerne deltager aktivt i det internationale samarbejde for at sikre fred, sikkerhed og international retsorden. Som et velstående land føler Danmark et særligt ansvar for at hjælpe med til at give verdens fattigste lande bedre muligheder. Og Danmark er med til at vise, at også små lande kan være med til at fremme en verden med fred, frihed og fremgang.